Hey folkens, hvad så der? Lad os manden her. Jeg kan ikke klappe lige nu. Jeg uploader lige en film her fra min telefon af, som måske ruster den en lille smule, og måske lyden heller ikke så god, det ved jeg ikke, men jeg skal bare lige uploade den her video her lidt halvhurtigt. Nå, hvad var det nu, jeg skulle sige? Jo, jeg lavede en sidekanal, som der hedder Lasse med Han 2, hvor der er, jeg tænkte mig at uploade film her fra min, direkte fra min telefon. Brugt dem, som der nogle gange har abonneret til Lasse med Han, de forventer højst sandsynligt, at de ser redigerede videoer, noget som der er velovervejet osv. Hvorimod Lasse med Han 2, det kommer bare til at fungere som en sidekanal. For det første, så jeg bare kan uploade film på min telefon, når det er, at jeg nogle gange har lyst, hvilket forhåbentlig betyder det ikke, at jeg kan uploade dagligt, hvis det er, jeg husker det. Og for det andet, hvis der nu sker noget med Lasse med Hatten, så vil jeg sjov på Lasse med Hatten 2. Så lad os nu sige, at jeg bliver hacket eller andet, lad os ikke håbe det. Så vil jeg simpelthen op over på Lasse med Hatten 2. Der er heller ikke kommet så mange videoer ud på Lasse med Hatten lige her for tiden, det er simpelthen på grund af at holde ferie. Og snart er sommerferien allerede over igen, men jeg prøver at få kigget på det, jeg har bare rigtig meget at se til det her for tiden, så jeg håber naturligvis, at jeg snart kan uploade nogle flere film. Det lover jeg i hvert fald, da det kommer. Men hvis jeg ikke har lyst, og hvis jeg ikke har noget imod små, uredigerede videoer her fra min telefon af, som kommer til at være i den her kvalitet, hvor jeg optager med den lige nu, men du kan så hoppe ind på Lasse med Han 2, og så abonnere og vente på, at der kommer nogle mærkelige videoer. Som altid. Det tror jeg faktisk bare, det var det, som jeg vil sige. Mange er bare at klikke på stopknappen.